This is my life. This is my time. Show me the light, and I go there. Vi har mistet en af vores allerstørste musikere. Kim Larsen er død, 72 år gammel. Bitter and sweet. And a little bit of bread. That's all I need. God aften. Efter længere tids sygdom sov Kim Larsen i morges stille ind, omgivet af den nærmeste familie. Dermed siger Danmark farvel til rockpionæren, der blev nationalskjald, manden, der har leveret lydsporet til flere generationers hverdag. Det, jeg vil huske Kim Larsen for, det er et enormt sangkatalog af virkelig veldrejet og velkomponeret sang. Men også for at være en flab uden lige og en provokatør. Der findes næppe nogen voksne danskere, der ikke kender Kim Larsen og hans musik. Og da nyheden om Kim Larsens død i dag ramte offentligheden, blev det blandt andet markeret med klokkespil herfra Vor Frelser Kirke i København. Jeg blev umiddelbart både overrasket, chokeret og meget, meget trist. Jeg synes, det var en super trist nyhed at få i dag. Han har jo betydet utrolig meget, altså især for min generation. Altså, han har jo været lydtæppe til en stor del af ens liv. Og foran hans hjem i Odense blev der i dag lagt blomster. Kim Larsen har altid betydet meget for os i vores opvækst, og også vores børn, som elsker hans musik. Kim Larsen boede til dagligt i Odense, men brugte det meste af sin ungdom her på Christianshavn. Masser af succes, og det, som hører til. Masser af fede spotlights, privatliv og musik. Og det var også på Christianshavn, at Kim Larsen i 1969 dannede bandet Gasolin sammen med tre venner. Bandet blev et af de største danske bands nogensinde, og i løbet af de næste 9 år blev Gasolin folkeeje med masser af hits. Jeg elsker dig, og jeg ved, du elsker mig. Gasolin forsøgte sig også med engelsksprogede tekster med håb om at slå igennem i USA, men det store gennembrud kom aldrig, og i 1978 gik bandet fra hinanden. Det er en kold tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser. Det stoppede dog ikke Lune Larsens musikkarriere. Han udkom med en række plader med bandet Bellamy og senere med Kjukken. Mig og Olivia skøger begge to. I 1983 udkom Kim Larsen med albumet Midt om natten. Når nu min verden bliver kold og forladt. Og det er den dag i dag stadig det bedst sælgende album i Danmark. Efterfølgende blev der lavet en film af samme navn med Kim Larsen i hovedrollen og med hits på stribe. Kære Susanne med det himmelblå. Tillykke. Akkorderne er enkle. Tonesproget er også rigtig enkelt. Og teksten er ikke sådan høj poesi, men det taler til en. Det taler direkte til en. Og det er en meget, meget svær kunst at kunne det der. Det kunne Kim igen mesterligt. Men Kim Larsen var andet end bare musik. Han stod frem i flere sammenhænge som samfundsrevser og meningsdanner, ofte med en cigaret i gagflaben. Og da en ny rygelov blev diskuteret i midten af nullerne, var Kim Larsen en af fortalerne for retten til at tænde en cigaret. For i restaurationsbranchen og i barbranchen, der ryger vi og drikker. Det er det, der går ud på. Ellers kan de lige så godt lukke hele balladen. I 2006 blev han tildelt Ridderkorset, men Kim Larsen takkede nej. Årene hænger med på idioter. Kim Larsen fik i december sidste år konstateret prostatakræft. Derefter måtte han aflyse en række koncerter. Men i løbet af sommeren var han så tilbage på scenen. Her er det billeder fra august i år, hvor han optrådte til Smukfest. Men det blev en af Kim Larsens allersidste koncerter. Livet er vidunderligt,
og forfærdeligt og rigeligt en masse værd. I morges afgik han ved døden efter længere tids sygdom. Dermed slutter et af de største kapitler i dansk musikhistorie. This is my life. This is my time. Nu kan vi ikke flere. Tak for jer. And I go there. Vi har meget mere musik og minder fra Kim Larsens liv i aften. På DR2 sender vi Kim Larsen, Folkets Sanger, kl. 20. Og her på DR1 kan du se Larsen anno 1985 folde sig ud. Det er kl. 22.10. Og på vores hjemmeside kan du gense flere øjeblikke med Kim Larsen og læse blandt andre statsminister Lars Løkke Rasmussens mindeord.